ingen tvivl om, at P-scenen, de nye drive-in arrangementer på Tangkrogen, er en succes. Det er helt nyt, at man her bruger appen Zoom til kommunikation mellem kunstnerne på scenen og gæsterne i bilerne. Elias på 8 år, Victor og Oscar på 6 år var begejstret for at se Ramachan fra bilen. Der er Christian. Hvor? Ja, dem. Ej, Christian. Halløj alle sammen. Der bliver blinket med nogle lygter. Hvor er det godt at se jer. Det her, det er det mærkeligste, jeg nogensinde har prøvet. Og jeg ved godt, I har fået at vide, at I ikke må dytte, men skal vi ikke lige sige goddag med et lille kort dyt alle sammen, hvis jeg tæller til 4. 1, 2, 3, 4. Hey, seriøst, i forgårs, der fyldte jeg den her med lakridspibe, og nu er den fuldstændig tom. Men en gang. De er bare tror I, der er en skurk, der er været på spil? Det virker meget godt, fordi at, man føler virkelig, at man er med i det, og man ikke føler sådan, okay, det var det. At der er også lidt nyt i det, som man ikke prøver før. Det er et stykke hår, og det kan være det største. Jeg vil allerede godt vende det. Der var nogen, som der var op på skærmen. Det var mig og min bror og min storebror. Hej, hvad hedder du? Victor, hvor gammel er du? 6 år. Det kunne også være ham, der hedder Stjole, eller krigspiberne. Ej, han er god til at lide. Så er der Ronny på det her. Er Morten Møns så indtalt nogle af dem? Han er mega god. Det er lidt mærkeligt, fordi at man må gå ud af bilen, man må kun blive i bilen, fordi corona, så må man ikke gå til på hinanden. Kan du høre mig? Ja. Nu viser jeg et par af skurkens underbukser lige om lidt, og vil I så være søde og fortælle mig, om de er sorte? Ja, ja. Tak skal I have, for nu skal vi bare finde ud af, hvem er skurken, der er sorte underhylder. Det er jo en god idé, for så skal du ikke have rullet vinduet ned, og så kan du faktisk mere høre end i en bil, og du bare kan høre det meget bedre. Sådan! Tusind tak for hjælpen, og tusind tak fordi I kom. Selvom jeg ikke har kunne høre jer halvt så meget, som jeg gerne ville, så har det været virkelig fedt at have med. Og tusind tak fordi at I er kørt ud i den virkelige verden for at være sammen her. Vi ses alle sammen. Kan I have det rigtig, rigtig godt, og kom godt hjem.